Hej alle sammen og velkommen til en ny video. Der bliver med en Fortnite-skift skinagtigt. Men her er den. Nå ja, og det her var sådan det ser ud. Det bliver bare lige sådan en skifte lidt video. Okay. Sådan. Hej alle sammen. Det var bare lige mig og Kian, som der er en af min vens lille Fortnite short videoer. Vi ses!